Godmorgen alle sammen og velkommen til vloggen. Jeg har lige været i bad. Min mor hun er i bad lige nu. Freja var i bad i går aftes. Vi skal over til min mormor og morfar. Ollemor og Ollefar. Ja. Og så skal vi i ruskercenteret. Så lad os starte dagen. Så er vi kommet over til mormor og morfar. Og så skal vi lige ind og hente dem. Og så kører vi i ruskercenteret bagefter. Den er handler. Ja, kom. Så er vi fremme. Jubi! Vi er lige kommet hjem. Freja, hun sover til middag nu. Og ja, vi er kommet hjem fra min mormor og morfar og fra ruskercenter og hele molevitten. Så vi har fået handlet ind af det hele, og nu sover hun. Super! Så var jeg bare lige, jeg havde lige optaget det der, I lige har set, og så ville jeg bare lige lægge mig til at slappe af og sådan noget, mens Freja sov, og så der fandme nede med, så opdager jeg lige det her. Jeg tror fandme nede med, det er næste, der har flyttet ind. Hold da kæft, man, det blev Freja der glad for. Mindre den er ude på ballade. Og man ikke er flyttet ind endnu. Det vil vi finde ud af. Men der er risengrød fremme og det hele, så jeg tror, den har været her. Ja. Hvad laver nissen, Freja? Den sover. Ja, den sover nemlig. Jeg tror ikke, den er vågen endnu, fordi det ikke er december. Jeg prøver lige noget andet i dag, eller jeg har først lige valgt at gøre det her senere, eller hvad kan I kalde det, men jeg vil prøve i morgen, og nu de næste par dage fremover, prøver jeg at vlogge uden det der tripod på, og uden det der rundt om, så for eksempel nu, når jeg skal have lys, så er jeg nødt til at holde lampen ved siden af. Det er så lige det eneste minus, der er deroppe, og så selvfølgelig, at jeg ikke kan sætte kameraet af mulige mærkelige steder med tripoden. Og så spørger du sikkert, men Kasper, hvorfor gør du dog det? Og prøv lige at vente et sekund. Kasper, hvorfor gør du dog det? Ja, nu skal jeg forklare dig. Jeg synes, at det er ikke for bøvlet, men det er meget stort at bære rundt på nogle gange. Og nogle gange, når man er inde steder og sådan noget, så synes jeg godt, at det kan være sådan lidt, jo, bøvlet på en måde, og sådan skulle have det med rundt og sådan noget. Hvor at for eksempel nu, der holder jeg bare kameraet kun med mikrofon på, og det synes jeg egentlig er bare nemt, så lige. Jeg tror aldrig nogensinde, det bliver helt vildt fix, det her, og have alt det her med rundt, men nu prøver jeg bare sådan her, og så blogger jeg med at have den i hånden. Jeg ved godt, at det bliver alt for rystende og sådan noget, jeg går tilbage til det gamle, men man er nødt til at prøve nogle forskellige ting, bare lige for at få lidt variation nogle gange, og det er så det, vi gør nu. Freja, hun er puttet, jeg er lige ved med skralde, som I kunne se, og vi har spist aftensmad og det hele selvfølgelig, så det kører. Jeg tror, jeg vil gå hjem, eller jeg er på vej hjem nu. Jeg vil gå ind igen, og så vil jeg redigere, og så vil jeg lægge mig til at sove. Der er sgu ikke rigtig så meget mere, der skal ske i dag. Så må vi se, om nissen har været forbi i løbet af natten. Om der er gaver i morgen. Om der kun er gaver til Freja, eller om der også er gaver til mig. Det ved man jo aldrig. Men nu må vi se, om jeg har i hvert fald været god mod nissen, og det har Freja også. Og jeg håber, at vi begge to. Ej, nu må vi se. Men tak fordi I så med, og så ses vi i morgen til endnu en dag. Vi ses i morgen. Hej hej.